De her læringsmål, som vi har lavet den her mappe i, hvor de står i, men de er bygget op efter Blooms taksonomi. Og hvis vi kigger på de første 6, så er de blå. Hernede til. Det betyder, at vi er på de her 3 niveauer herop til. Det vil sige, at vi har noget viden og noget forståelse og noget anvendelse, som de 6 læringsmål de knytter sig til. Det vil sige, at herinde for viden, der skal vi kunne beskrive det her læringsmål. Vi skal kunne forklare og illustrere det måske med en tegning, og vi skal kunne anvende det. Det vil I kunne se skrevet derovre. Det vil I kunne se som de her 2 barometre. Vi tager det første først. Her i læringsmål 1 omkring mindste værdi. Jamen så vil det første barometer her, det vil knytte sig til at kunne beskrive og forklare, som jo var de første 2 trin i Blooms taksonomi. Og det nederste barometer knytter sig til det at anvende det, altså løse nogle opgaver. Hvordan bruger jeg det her begreb på en eller anden given opgave? Så der ligger vi på de 3 første trin på trappen. Hvis vi går lidt længere ned, så bliver de grønne hernede. Der er også grøn der. 6, 7, 8, 9, 7, 8, 9 og 10. Så mener vi, at vi så går op på et andet niveau på den her trappe. Vi skal stadigvæk lave og anvende noget, men vi mener simpelthen, at vi er i gang med at sammenligne nogle ting, altså skabe overblik, udlede noget fra vores statistiske materiale. Det skal I nok få en yderligere forklaring på, når vi nu går i gang. Jeg bruger nogle begreber nu, som I måske ikke helt kender, men det bliver tydeligere, når vi først kommer i gang. Så det er de grønne, der kommer til at være der. Så er vi på analyseniveauet, hvor vi også kan sammenligne noget, konkludere noget. Ligesom at jeg har i de her mundtlige forløb omkring volde og vandforbrug og fart og tempo, der har I også skulle konkludere på et eller andet på jeres undersøgelse. Der er vi på det her niveau med at kunne analysere. Vi kan udlede nogle ting ud fra den undersøgelse, I har lavet. Hvis vi så går ned til de, jeg tror, at inde i A, der sagde de, at det var lidt af dem her, eller lysrød, eller hvad det nu er. Så går vi et niveau op. Vi skaber vores egne datasæt. Vi skal prøve at skabe noget selv, ligesom I har skabt jeres egen undersøgelse i de her mundtlige forløb. Og så skal I vurdere og være kritiske på den undersøgelse selv. Så er vi heroppe i syntese og vurdering på Blooms taksonomi. Så hvis vi kan komme helt derop, så er det jo netop, at det begynder at rykke noget. Hvis vi kigger karakterer på trappen, så er vi oppe i den gode ende af skalaen. Så det er sådan set sådan, at de her læringsmål er bygget op. Og lige om lidt, så skal I selv til at udfylde de her læringsmål. Og nu beskriver jeg, hvordan vi skal udfylde de her læringsmål. For det første, så skal I bruge en blyant. Lige om lidt, så tager jeg blyanten frem. Ja? Og det er kun en blyant her første gang. Det er nemlig vigtigt for mig at kunne se, hvad for en dag jeres læringsmål er knyttet til. Og hvis I skriver med blyanten første gang, så kan jeg se, det er den første gang, jeg arbejder med her. Så når vi slutter i dag, så skal I skrive med en anden farve. Så lige om lidt, så skal I vurdere jer selv, hvor I er lige nu med hensyn til de 6 første læringsmål. Altså alle de blå hernede til, der skal I vurdere, hvor I er lige nu. Og så skal I også vurdere, hvor I er lige nu med nummer 11. Den måde, I skal gøre det på,
det er, at først så kigger I på begrebet herude. Det er læringsmålet. Det handler om mindste værdi. Så er der måske nogen, der slet ikke har hørt ordet før. Slet ikke ved noget som helst om, hvad det er. Jamen, så kan man ikke farve noget. Så kan man ikke skravere noget. Men hvis man kender en lille smule til det, jeg tror nok, det handler om sådan og sådan. Det er okay at tro noget. Så har I en eller anden viden om det. Så ligger man måske et lille stykke længere inde. Hvis man måske har prøvet at arbejde med det før, og måske ikke er helt sikker på det, så ligger man lidt højere. Og hvis man mestrer det fuldstændigt, så skraverer man hele barometeret. Det skal I gøre på, om I kan beskrive og forklare det. De 2 første trin i den her trappe. Hernede, så skal I også skravere, om I så kan anvende det, altså vil I kunne løse opgaver med hensyn til mindste værdi. Hvis jeg giver jer en opgave med det, så skal I også skravere den. Når I så har skraveret en af dem, så vil vi også lige have til at gøre noget andet. Nu siger vi, at den var ikke specielt god i. Jeg skraverer nu herude til. Jeg mener, jeg er en 3'er i det her begreb. Så skraverer jeg dertil. Så udover at skravere, hvor I er lige nu, så skal I også lige give jer selv et slutmål. Det vil sige, hvor langt vil jeg nå i det her begreb. Okay, jeg tror godt, jeg vil nå derhen til. Jeg vil gerne nå til 8. Jeg tror ikke helt, jeg kan mestre det, men jeg vil gerne nå et godt stykke op. De her slutmål, den kan vi justere løbende på. Det vil sige, hvis I næste gang har fundet ud af, det var nok lidt lavt sat det der. Jeg tror faktisk allerede, at jeg mestrer det. Så kan jeg godt sætte mit slutmål herhen til. Og så er det så blevet justeret. Så det skal jeg også gøre hernede, om jeg kan anvende mindste værdi. Jeg kan faktisk godt, jeg er ikke så god til at beskrive og forklare, hvad mindste værdi er. Men jeg er faktisk ret god til at gøre det. I hvert fald bedre end til at forklare. Så der er jeg måske der. Så kunne det godt ske, hvis jeg er så god til det, så kunne det godt ske, at jeg allerede skulle sætte et streg derhen. Og sige, jeg kunne godt tænke mig at mestre det, når vi var færdige med det her forløb. Sådan skal I gøre i læringsmålene 1 til 6 samt nummer 11. Og det må jeg gerne gå i gang med nu. Husk, det skal være vent lidt. Klar, har spørgsmål. I skal ikke skrive noget ud i handlinger. Det er til os. Så 1 til 6 plus 11 skal I